Til den første forelæsning har vi fået fornemt besøg fra Danmark af Kjeld Møller Pedersen. Han er professor i sundhedsøkonom på Aarhus og Odense Universiteter og har lige fortalt mig, at han har beskæftiget sig med prioriteringer i sundhedsvæsenet hele sit arbejdsliv. Så velkommen, Kjeld. Jeg har lyd på her. Ja, tak for invitationen og til at tale om et emne, som lige er blevet antydet, har optaget mig i mange år. Og jeg kommer lidt tilbage til, hvad jeg har beskæftiget mig med. Og jeg skal jo føre ind i den danske debat og hvad der er sket, og har så også her skrevet et par andre lande, og i invitationen af programoversigten her, der var afsløring, så det er Norge og England, som jeg tager med. Det er bare lige for at sætte de her ting i perspektiv. Hvis vi ser sådan på, hvad der er skrevet omkring prioritering i Danmark, der har Det Etiske Råd i Danmark sådan set ført an med en rimelig god rapport i 1995, en halvgod, eller halvdårlig, vil jeg sige, 2013, og så en supergod i 2019. Og det er sådan set det centrale. Så har jeg så også selv været relativt aktiv i debatten. Jeg har skrevet med det her ting siden begyndelsen af 80'erne og var med til sidst i 80'erne og stiftede Dansk Selskab for Medicinsk Prioritering, hvor vi bragte politikere, klinikere og økonomer sammen og diskuterede nogle af de her ting. Og så skrev jeg en lille bog her i 2018, samlede op på, hvad der var sket og pegede frem. Og så har jeg så her i forbindelse med nogle vigtige ændringer, der er sket i prioriteringsdebatten i Danmark, skrevet et par artikler. Men til sagen, hvad er prioritering? Og jeg vil lige starte med, hvad det ikke er, fordi det er normalt noget, der er omgæret sådan en vis skyhed og så videre. Og det er ikke, at der er nogen, der ikke skal have en behandling. Altså i vores sundhedsvæsen, der behandler vi alle, bare ikke altid med det bedste. Og det er sådan set det helt centrale, så det er det væsentlige. Og selve prioritering, hvad drejer det sig om? Jamen det drejer sig om, hvilke behandlingstilbud, der fremrettet skal stilles til rådighed for befolkningen. Det kan også være, når vi går ned til sygehusstrukturer, og det kan være mange andre ting, men det er primært i behandlingsmæssig henseet. Og det man jo altid forholder sig til ved prioritering, det er i al sin rørende enkelhed mindst 2 alternativer. Det er det nye i forhold til det, vi har, eller rettere det, vi måske ikke har. Og så skal vi træffe et valg. Og så er det så, og det kommer jeg lidt tilbage til, det er jo i virkeligheden det, som skurer i nogens ører. Det er jo, at det allerbedste kan samtidig være for dyrt, hvor prisen ikke står i et rimeligt forhold til effekten. Og det kommer jeg tilbage til nogle eksempler på. Men jeg holder lige fast ved det, jeg startede med. Alle bliver behandlet, men ikke altid med det bedste. Det er sådan set noget helt centralt. Og vi har også her set, hvor er det for, vi prioriterer. Hvis nu det var en markedsøkonomi, og jeg er økonom af træning, så vil vi sige, at det ordner udbud og efterspørgsel. Sådan er det bare ikke i sundhedsvæsenet. Der har vi ikke et velfungerende marked, der kan ordne det. Og derfor i en vis forstand, så er prioritering faktisk lige med politisk ressourceallokering. Hvad skal vi bruge pengene til imellem forskellige sektorer inden for sundhedsvæsenet? Hvad skal vi bruge for det inden for sundhedsvæsenet? Og derfor er der i en vis forstand altid blevet prioriteret. Det er ikke noget nyt. Det nye det er, når vi tør at tale om det, og når vi etablerer faste processer for, hvordan det kan gribes an. Og grunden til, at vi så tager fat på det, det er ønskerne og mulighederne, de har til enhver tid oversteget ressourcerne. Altså det er for mig så basalt, at jeg samtidig glemmer det. Men det er netop, når det er tilfældet, så er det, vi skal vælge. Og så er det er lige med at have prioritering. Og derfor er ingredienserne ved prioritering, jamen det er jo i virkeligheden de muligheder, der er behandlingsmæssigt, og evidensen. Og evidensen er også vigtig, fordi virker det, er det veldokumenteret, det er den ene del. Og så har vi 2 begrænsninger. Vi har ressourcer i bred forstand, men i snæver forstand er det penge. Og så har vi så i de sidste måske 20-25 år også set, at der er begrænsninger med hensyn til etik. Så det er også en væsentlig del, som skal medtænkes. Og så skal vi selvfølgelig have, hvordan der træffes beslutninger, hvordan skal tingene sammenvejes. Og som sagt, punkterne 1 og 2, mulighederne og de økonomiske begrænsninger, det er universelt. Jeg kender ikke et sundhedsvæsen, hvor det ikke er tilfældet.
3, det breder med det etikken, breder problemstillingerne ud og så videre. Så det er også noget væsentligt. Og så, som vi vil lige se, så er der kommet i de senere år, sidste 20 år, er der kommet et hjælperedskab, det hedder økonomisk evaluering, omkostningseffektanalyse, som bruges i rigtig mange lande, og som vi også bruger i Danmark. Og det er et hjælperedskab. Det er jo ikke det, der træffer beslutningerne, men det er jo et hjælperedskab til at træffe beslutningerne. Hvis vi sådan lige ser på det her, og det er en anden måde at se på grundproblemstillingen, det er selvfølgelig, at vi har nogle ting, det vi kan, og det er sådan set væsentligt. Så er der så nogle ting, som vi siger, det vil vi ikke røre ved. Havde det nu her været for nogle år siden i USA, jeg kan faktisk ikke huske, om Trump har lavet det, men under Bush, der indførte man faktisk en regel, der sagde, at der må det ikke forskes i og bruges stamcelleforskning. Og det er jo en væsentlig del i moderne lægevidenskab, at vi gør det. Men der er så nogen, der har valgt det fra, og det afhænger af, hvor man er hen i verden. Her i Færøerne har I også valgt nogle ting fra omkring abort, som hvis vi tog i forhold til Danmark. Men for mig at se, at det jo så noget, der indskrænker det. Og derfor bliver børmængden jo væsentligt mindre end kan. Og så er det næste, hvad er det så? Har vi penge til det? Hvad vil vi i sådan en sammenhæng her? Og det betyder sådan set, at overordnet så kan man skelne imellem to former for prioritering, hvor det er etisk, hvor vi ikke drager økonomien ind i det. Det synes jeg faktisk er ikke særlig interessant. Det er ikke irrelevant, men vi skal have ressourcer med, og så skal vi have det afstemt på forskellig vis. Og derfor er den her figur faktisk for mig ret væsentlig at forstå. Og hvad der er endnu værre, det er jo i virkeligheden, at det gule felt, hvad vi kan, udvikles jo hele tiden. Og derfor er der hele tiden nogle ting, der banker på, som vi skal forholde os til. Så har jeg lavet sådan et lille eksempel, som viser sig lige et øjeblik i næste slide, ikke at være et fiktivt eksempel. Vi har fået en ny type af medicin. Det kan være et behandlingsmæssigt fremskridt. Det er ikke særlig godt dokumenteret, og så videre. Og på nogle områder var dokumentationen fraværende. Og det ville koste 5 millioner kroner per patient. Relativt mange penge, selv i dansk sundhedsvæsen. Og så er det, vi ikke får med, og det er så her, hvor økonomen kommer op i mig. Det er så det, vi siger offeromkostningerne, fordi hvis så vi skal indføre det her, og budgettet er givet, og der bare ikke kommer som manna fra himlen, så er der jo noget, der skal væk. Så det kunne være, i mit fiktive eksempel, jamen så trækker vi noget ud fra ambulanceberedskabet, en lægebil, som cirka skal gøres for 5 millioner i sådan en sammenhæng her. Og det, der så at sige er grundproblemet ved disse alternative ting, det er, at det er usynligt, men det er der. Det er sådan set det, der er kernen, når vi ser på det. Og det her, det var sjovt nok en parafrase af den første beslutning i det vigtigste prioriteringsråd i Danmark, som jeg kommer tilbage til. Det er Medicinrådet, fordi det var deres allerførste beslutning, som skulle beskæftige sig med muskelatrofi, altså muskelindskrænkninger i sådan en sammenhæng her. Og de skrev her i en pressemeddelelse, at det kunne de ikke anbefale. De synes faktisk ikke, at der var en balance i det, og som I kan se hernede, de fandt, at prisen for mærke, jeg glemmer altid de her ting, som jeg ikke udtalte, den var urimelig høj i forhold til effekten. Og det er helt klart, at sådan et råd her, de udvikler efterhånden standard ordforråd. Så urimelig høj er et stærkt ord i sådan en sammenhæng her. Og derfor sagde man nej. Og det valgte selvfølgelig stor opstandelse. Det er, at der nu nogen, der skal nægtes behandling og så videre. Og hvad der var endnu vigtigere, det var jo så lige pludselig, troede jo folketingspolitikerne, at det de selv havde sagt ja til at nedsætte, regionsrådspolitikerne, til noget de selv havde med, at så kunne de blande sig og få dem til at lave det om. Og hvis det var sket, jamen så har vi ikke haft det, fordi der skal være afstand imellem det råd, som gør de her ting, og så det politiske niveau. Om det er Folketinget, eller om det er et regionsråd, det er for så vidt ligegyldigt i den her sammenhæng. Og heldigvis stod de imod, og heldigvis var der også politikere, der modstod fristelsen til at ville have en beslutning omgjort. Fordi hvis det var sket, jamen så var vi stort set haft et skridt frem og 2 tilbage. Og muskelsvind, som det hedder, når det er muskelatrofi, det kostede tæt på 5 millioner. Men det, der heller ikke blev diskuteret og var irrelevant her, men det var i virkeligheden, hvis man ude omkring i regionerne skulle have fundet penge til de her ting, og de ikke havde fået flere penge fra staten,
jamen så skulle de have valgt noget fra. Det er igen det her med offeromkostningerne. Så det er sådan det der spøgelset over rigtig mange ting. Det er også svært at tale om prioritering, så jeg har lavet sådan et uhyre simpelt sprog, som også er niveau, så vi kan styre på det. Jeg skelner mellem makroprioritering, mikroprioritering og rationering. Og det bliver håbløst blandet sammen i debatten, og derfor er det vigtigt bare at have sådan en helt simpel begrebsforståelse. Der er forskellige beslutningsniveauer. Det er staten eller regeringen, det kan være regionerne, det kan være klinikerne. Og det er sådan set ret væsentligt i de her sammenhænge her. Hvis vi sådan kigger på det, jamen så makroprioritering, det er i virkeligheden, hvad skal de forskellige sektorer have? Det er regeringen, der træffer det, når de laver deres finanslov i øjeblikket, og det her det er gammel figur, så det er ikke en affødt til, men det er helt klart, at jeg skulle have gjort figuren med militæret større. Det er jo lige pludselig noget, som er blevet opprioriteret, så det vil noget, og så videre. Men makroprioritering, det er mellem sektorerne, det foregår i Folketinget, det er regeringen. Så mikroprioriteringen, det er så, hvis vi bruger et billedligt ting. Det her det er et moderne apotek, som har sådan, hvor man har automatisk, der pikker og pakker tingene ud i sådan nogle ting her. Det er, hvad skal vi have på hylderne? Altså andre ord, hvilke typer af behandlinger skal der til rådighed? Og det kan så være medicin, det kan være behandlinger, det kan være ambulanceberedskaber, som alt sammen er det, vi gerne vil have. Det er mikroprioritering. Og så er der rationeringen. Det er jo så det, der lander hos klinikerne i sidste instans, og hvor de så siger, hvad skal der tages ned fra hylderne til patienten. Og som sagt, jeg har allerede sagt, hvem der gør det. Og så kan I se her, mikroprioritering har jeg skrevet regionerne, eller som vi jo kommer til at opleve det i Danmark, er det i virkeligheden blevet en uddelegeret opgave, hvor man giver det for eksempel til et medicinråd. Og det betyder jo så igen, så har vi etableret det, der hedder armslængden til det politiske niveau, og sætter en uafhængig part ind til at træffe beslutningerne. Der er så nogle retningslinjer for deres virke naturligvis, men det er ikke noget, som styres og bestemmes af politikere. Det er derfor, jeg kalder det uddelegering eller armslængde, som for så vidt er et meget dækkende udtryk. Og herned er det så klinikerne og de sundhedsprofessionelle. Tingene hænger selvfølgelig også sammen. Makroprioriteringen, de sætter rammerne for mikroprioriteringen, det vil sige, hvad er der sat af til sundhedsvæsenet for eksempel. Og det, der er sat af i sundhedsvæsenet, det sætter jo så rammerne for klinikerne. Så det er egentlig helt centralt at forstå, at der er sådan en kæde sammenhæng. Så skal jeg lige trække jer lidt med det her vidunderligt, vi bruger i stigende grad i Danmark og andre lande, og det er noget, som faktisk sundhedsøkonomerne har ført til bordet. Og det er det, der hedder omkostningseffektanalyse. I kan så se på mit dårlige eksempel med at skulle illustrere det, men det er dybest set, der siger, hvordan holder omkostninger sig op imod effekten, eller effekten op imod omkostninger. Det er sådan set de her ting, og det er sådan noget, der kan bringe mig næsten op og blive ophidset, når folk siger, at det kun drejer sig om økonomi. Nej, siger jeg, det drejer sig om effekt og økonomi, og det er sådan set en væsentlig ting, når vi skiller tingene ad. Hvis vi ser på de sundhedsmæssige effekter, der kan vi som sundhedsøkonomer godt have sådan et fælles ting, der siger kvalitetsjusteret leveår. Det vi siger, det er, at det ikke er alle leveår, der er lige gode, og når så vi siger kvalitetsjusteret, så er taget højde for, om der er funktionsindskrænkninger og så videre. Og hvis vi ikke har det, jamen så er leveår en af mulighederne. Det kunne også være, hvis vi er helt nede sådan på detaljerne, hvordan går det med blodtrykket og så videre. Og det er noget, der ikke bruges ret meget mere, men bare lige for at få det med. Og hvad der er væsentligt, det er ikke noget, man trækker ud af den blå luft. Det kommer fra kontrollerede studier, lodtræksbaserede studier eller metaanalyser, hvor man jo altså sammenfatter resultaterne fra flere undersøgelser samtidig. Og så har vi så omkostningerne, og det er at sige, hvad koster det behandlingsmæssigt, forebyggelsesmæssigt? Er der sparet ressourcer? Så har vi også det med, så det er sådan set netto. Og bemærk her, der står også, uanset hvem der betaler, der kan man så godt have en diskussion, om det kun skal være sundhedsvæsenet eller andre, men dybest set overordnet vil vi sige, at det er samfundsøkonomisk, og derfor blander vi os ikke i, hvem der betaler og hvem der kommer til gode. Så er der så en lille detalje, som vi ikke ofte diskuterer, det er, at så regner vi ikke med, hvad der er andre virkninger. Det kunne for eksempel være, at der er nogen, der kommer hurtigt tilbage på arbejde, således at vi har fravær fra arbejde inde i regnestykket. Men der siger man, at det skal vi forsigtigt med at tage med, fordi
det kan jo skabe ulighed. Hvis nu jeg skal sammenligne 2 typer af mediciner, vi skal bruge pengene til eksempelvis en nyt medicament for Alzheimer, og så et nyt præparat, der kommer de midaldrende til gode, så giver det sig selv, at de midaldrende, der vil være arbejdsmarkedsmæssige effekter. Det er der altså ikke for Alzheimer. Og det betyder jo, at har vi det med, så kan det skævvride. Og derfor er det, at vi siger, det gør vi normalt ikke. Og så når vi skal lave analyserne her, så er der 2 former. Der er den simple intuitiv, hvor vi tager de rådata, der er fra forsøgene, og bruger dem. Eller det, der gørs i stigende grad, at det bliver nogle matematiske modeller, som er ret avancerede, men med økonomernes fascination af matematiske modeller, så er det det, der dominerer. Problemet med det er ikke, at man gør det, men det er, at det er svært for andre at forstå det. Og så når vi skal have hittet ud af, hvad er så, vi skal konkludere, jamen der laver vi en omkostning til vægtbrøk. Altså her for eksempel regner vi med, at et ekstra kvalitetsjusteret leveår, det koster i mit fiktive eksempel 256.000 kroner. Det er ikke usædvanligt i sådan en sammenhæng her. Og der laver vi så en brøk, hvor vi stiller effekterne op, forskellen imellem det nye og det eksisterende, både for omkostninger og livskvalitet i sådan en sammenhæng her. Så i den forstand, så er det sådan set rørende enkelt i sådan en sammenhæng her. Og hvad der er endnu vigtigere, det er jo i virkeligheden, når vi gør det på den her måde, så sikrer vi os rent faktisk, som der står i overskriften, at vi får størst mulig sundhedsmæssig gevinst per krone, vi bruger. Det er sådan set det, der er udtrykket. Og mærk her, der har jeg jo sagt det, størst mulig sundhedsmæssig gevinst per krone, så vi netop kobler det sammen i sådan en sammenhæng her. Og det bruges, som I kan se her, systematisk i Danmark, i Norge, Sverige, i England. Jeg har skrevet UK, men jeg kunne ikke lige huske, hvad den almindelige forkortelse er til den del af UK, der er England. Men også i Holland, og der er også en lang række andre lande. Men det er bare lige for at sige, lande, der står os nært, bruger de samme metoder. Og der er også stort set enighed om, hvordan det skal laves. Det er noget, vi sådan set stadigvæk diskuterer lidt. Det sidste punkt hernede, herover, dermed, om omkostninger og virkninger på arbejdsmarkedet, om de skal med eller ej. Det er stadigvæk noget, vi diskuterer, og jeg har faktisk været sammen med en norsk og en anden dansk kollega og skrevet en lille artikel om det nu holder det der ræsonnement, og det er almindeligt siger, at det gør det, men lad os nu prøve at se på det. Det var indledningsbønnen. Så kommer vi til de mange prioriteringsråd i Danmark. Og jeg har allerede sagt, at vi fik Medicinrådet i 2017, og så har vi haft faktisk meget tidligt noget, vi ikke er meget opmærksom på. Vi har et medicintilskudsnævn. Det der er forskellen mellem Medicinrådet og Medicintilskudsnævnet, det er, Medicinrådet det vedrører den dyre hospitals udleverede medicin. Det er den dyre kræftmedicin eksempelvis. Mens Medicintilskudsnævnet, de beskæftiger sig med receptpligtig medicin. Det er den medicin, som de praktiserende læger udskriver i sådan en sammenhæng her. Og bare lige så for at sætte det lidt i perspektiv. 29 milliarder ud af et samlet sundhedsbudget i Danmark på rundt regnet 160 milliarder. Så det er jo ikke sådan en lille ting, man trækker ud, som ikke betyder noget. Det fylder faktisk en hel del. Så fik vi i 2021 det, der hed Behandlingsrådet. Og det var rent faktisk tænkt som et råd, der skulle se på andre teknologier. Alt det her det er for mig teknologi, og medicin er en teknologi. Det kunne også være nye kirurgiske teknikker osv. Og det var disse øvrige teknikker og teknologier, som Behandlingsrådet skulle se på. Og det fungerede så, som I kan se her, 2021 til 2024, hvor så danske regioner, det er jo sammenslutningen af de 5 danske regioner, de besluttede at nedlægge det, og så fusionere det med en kvalitetsarbejde, de har i gang. Det var nok fordi, at de synes, at arbejdet gik lidt for langsomt. Det gør jeg faktisk også. Men de havde faktisk taget fat på nogle vigtige ting og gjorde det, men de gik bare for langsomt. Også i forhold til mit temperament. Og hvis jeg går ned til næst sidste punkt, jamen der er der annonceret i forbindelse med en sundhedsreform i Danmark, at vi skal have et nationalt prioriteringsråd. Det er ikke nedsat endnu. Det diskuteres. Jeg har været med til en enkelt møde, hvor vi har diskuteret noget af det, men det er på ingen måde helt ud af, hvad det skal være. Fordi det der er kunsten, der er i virkeligheden at lave et nationalt prioriteringsråd, som ikke ødelægger i øvrigt velfungerende, specielt medicinråd og medicintilskudsnævn i sådan en sammenhæng her. Men det er klart, det ligger regeringen på sinde at få det gjort,
Og jeg hørte sundhedsministeren så sent som i et interview i sidste uge tale om, at nu arbejder de stadig videre med det. Så har vi noget, som ikke er et råd, men har lidt at gøre med det, som er emnet, I kan se i artiklen nedenfor. Det er i virkeligheden, at man jo også sagt, at der er også et andet prioriteringsmæssigt emne. Det er at prioritere nye behandlinger fremadrettet. Men i virkeligheden er der jo lige så meget behov for at se på noget af det, vi har. Er det godt nok? Virker det? Er det overflødigt? Og så videre. Og det er det, man har taget op i det initiativ, der hedder Vælg Klog, som er en del af en stort set worldwide bevægelse og så videre. Men i virkeligheden en meget vigtig ting. Og det fører så over til, hvor jeg lige har lagt overskriften ind fra en af de artikler, jeg har skrevet. Og det er, siger, at på bare 7 år er prioriteringsdebatten i Danmark blevet revolutioneret. Før 17 snakker vi om prioritering. Vi snakker om, at der er behov for det. Efter 17, så har vi gjort noget ved det. Og det er sådan set forskellen at gå fra snak til handling. Og derfor er det, den er skrevet i 24, kan jeg regne ud, at det var rent faktisk en revolution. Det var også en revolution, at vi i virkeligheden tog fat og siger, ups, det er at indføre nye ting, et andet det er at udfase noget af det, vi har, som rent faktisk burde udfases. Så det er sådan set en symmetrisk, men hvor det sidste, det er så noget, der er kommet til på det seneste. Lad os prøve at se på Medicinrådet. Og de har på deres hjemmeside sådan en streaming-ting, som siger, at de har anbefalet 187 præparater, eller dele af præparater. De har sagt nej til 90, og så har de delvis anbefaling på 39. Der sker noget, I kan se her, det er screen dump fra her 3. september, så den er hele tiden opdateret. Men bemærk, at i den her sammenhæng, så er det faktisk lige ved, at tæt ved halvdelen siger man nej til. Og det er der, at hele det her spørgsmål, at der kan være noget nyt og så videre, men hvor man simpelthen siger, at det har en for høj pris. Og som sagt, det overordnede beslutningskriterium, det er der et rimeligt forhold imellem den dokumenterede kliniske effekt og så prisen. Og det, man bruger som analyseværktøj, det var det, jeg gennemgik for, det er økonomisk evaluering. Det bliver lavet rutinemæssigt og er en del af det. Men bare lige sådan for at vise lidt seneste her, I kan se her, der har de rent faktisk så sagt noget, de tidligere havde forkastet, altså et brystkræftlægemiddel. Der sagde de oprindeligt, det ville de ikke have, fordi prisen var for høj. Så sker der jo så ofte det, at så kommer medicinalfirmaerne til dem og siger, we have a special offer. I må bare ikke fortælle det til nogen. Og så får man faktisk en prisnedsættelse. Og det betyder så, at så siger man måske ja, og det er det gjort her. Men et møde, der har været her i den forgangne uge, der siger de, at prisen er alt for høj, anbefaler i det her tilfælde ikke et lægemiddel mod kronisk sygdom. Sådan er det. Der er selvfølgelig også de positive, som jeg har taget med, at man siger ja, men det giver næsten sig selv. Men det er meget, meget vigtigt at se, hvad det er, der sker. Og det foregår sådan set i gåseøjne på et objektivt grundlag. Man kigger på al den videnskabelige evidens, som firmaen skal sende ind, så de har jo selv styret på, hvor meget der skal tages med, og så videre. Og så drøvtykker man det i Medicinrådet, og det er så væsentligt. Da man så nedsatte det her, og det var Danske Regioner, der nedsatte det, fordi de simpelthen kunne se, at deres udgifter til sygehusudleveret medicin simpelthen løb grassat og var ved at vælte deres økonomi. Så sagde de, nu skal vi have sådan et, og så kom Folketinget og sagde, ups, vi skal lige være sikre på, at det er hegnet ind, hvad det er, de må gøre. Og tro det eller ej, enstemmigt sagde Folketinget ja til 7 overordnede principper. Og der skal man hele tiden være meget forsigtig, når man kan blive enige om noget, fordi noget af det er jo selvfølgeligt. Men alligevel er det vigtigt, at det her, det er principper, som Folketinget, det er at sige, at det skal være baseret på faglighed. Det kan ikke overraske. Det skal være uafhængigt. Det er mine betragtninger om, armslængde. Vi må heller ikke skabe det sådan, at vi får geografisk ulighed i Danmark. Der skal være åbenhed om processen. Vi skal også sørge for, at vi rimelig hurtigt tager ny, effektiv medicin i brug. Det skal medicinalbranchen nok være opmærksom på. Og vi skal have de udbruge mere sundhed for pengene. Jeg vil nok sige mest mulig sundhed for pengene, men det er så mere ordene i de her sammenhæng. Her, der skal sikres adgang til behandling, og så er der at noget alvorlighed, så er der noget med, at der er nogle sygdomme, der er mere alvorlige, og andre skal tages hensyn til dem. Det er så at sige det, der hegner Medicinrådets ting ind. Så har vi i det her hurtige gennemgang, har vi Medicintilskudsnævnet,
Så hver gang, at vi får et nyt præparat, der skal tage stilling til, skal det gives tilskud til det. I kan tage fedmepræparatet, det der bruges til diabetikere, Ozempic, som jo både er et alt overvejende jo diabetes, men også har nogle gode virkninger på vægten, så det er jo en del af det. Så skal det ind over medicintilskudsnævnet, som også er uafhængigt. Og som sagt, det er lidt usynligt i debatten, men har en stor effekt. Og der er ovenikøbet sådan set en officiel bekendtgørelse. Det betyder jo, at der er lovgivning omkring de der ting. Og bemærker også, det jeg har taget ind, det er i virkeligheden, om lægemidlets pris står i et rimeligt forhold til den behandlingsmæssige værdi. Igen har vi den tosomhed. Og nu skal jeg bare have sådan et lille pudsigt eksempel på, hvad der giver noget. Det her, det er en lidt ældre beslutning om Tresiba. Det er et diabetesmiddel fra Novo Nordisk i sådan en sammenhæng her. Og her, der skriver de derinde lige før julen 2015, at nu har man sagt ja til, at de må få generelt tilskud. Før det havde de haft begrænsninger, klausuleret tilskud og så videre. Sådan er det, at der kommer ny information. Så er der altid spørgsmål, hvorfor har de ændret beslutning? Fra at der var restriktioner til, at nu er der generelt tilskud. Og den daværende direktør for Novo Nordisk, Lars Rebien, han var ude lidt før og annoncerede det i Jyllandsposten, så de har nok set beslutningen lidt før end andre. Og der siger han, at det fik de ændret, for det blev givet en moderat prisjustering. Og så er der så nogle banditter, som mig, siger, og hvad er så en moderat prisjustering? Jeg kunne have ringet til formanden for tilskuddet, der har fået det viden, det lød jeg værd med, og så fandt jeg det selv. Og ved hvad moderat, det var 28%. Så kan I selv sige, om hvad I synes, at det er det, og vi har tilsvarende gode eksempler på den type af ting. Og det er det, der virkelig batter noget, også på de offentlige budgetter. Så har vi behandlingsrådet, som skulle tage sig af alle de andre ting, og de har taget sådan mange ting op. I kan bare se eksemplerne her. Det kan være intelligente og højteknologiske senge, anvendelse af passionær diabetesteknologi, håndbåret ultralyd i akutte forløb osv. Altså alt det, som ligger uden for medicin, og de var sådan set kommet rimelig godt i gang, synes jeg, men som sagt, man valgte at lukke ned, og så starte op på ny, og reglerne for, hvad der skal startes op nu her, de er ikke kendte endnu, men det er i virkeligheden vigtigt, at vi også har andre teknologier med, end bare medicin. Og så får vi det kommende nationale råd, og jeg har løftet teksten ud, som der står i forliget i det her sammenhæng her. Det er en tværgående, transparent og systematisk prioritering i både det nære, det er ude i almen praksis og i kommunerne, og det specialiserede sundhedsvæsen, det er sygehusene. Og de skal sikre, at vi får mest mulig sundhed for pengene. I kan godt høre, det går jo igen i sådan en sammenhæng her. Formålet, det er at sikre mest mulig sundhed for pengene, men også at de svære beslutninger, som skal træffes, afspejles fælles ambitioner og værdier for sundhedsvæsenet. Det er jo der, hvor sådan nogle ting som Folketingets rammer for Medicinrådets virke spiller ind. Og så skal det jo så ud til det her ting, og det skal ud fra politisk besluttede principper og så videre. Så det er selvfølgelig også væsentligt, men det betyder jo også, at medlemmerne til det, der kommer, altså de er jo ikke politisk udpeget. Der er sandsynligvis en formand, der er udpeget af regeringen i sådan en sammenhæng her, men resten, de er jo udpeget i det, der hedder personlige egenskaber, og ikke om de nødvendigvis er højreorienterede, venstreorienterede eller bare velorienterede. Så det er også en del af det. Så skal vi lige have den nye prioriteringsdagsorden. Og det er i virkeligheden, om alt det eksisterende også får værdi til. Og som sagt, jeg har skrevet et par artikler om det, og så videre. Og i virkeligheden så startede det faktisk en ting, som de fleste de tager sig til hovedet. OECD, det er den internationale økonomiske samarbejdsorganisation i Paris, hvor de rige lande, havde nær sagt, men de store vestlige økonomier, de er sammen om det, og de har faktisk skrevet rigtig meget fornuftigt om sundhedsvæsenet. Og de tog hånd om de her ting i 2017, kan I se, og det er Tackling Wasteful Spending on Health. Og deres bud, det var, at rigtig meget af det, vi gjorde, det var faktisk spild af penge, og de kommer frem med et tal på indtil 20% og så videre, og bemærker også, hvis I går ned i næstsidste afsnit, many more patients receive unnecessary or low value care. Så i virkeligheden var de med til at sætte en dagsorden, der simpelthen siger, der er også noget af det, vi laver, der ikke er godt nok. Og lige et tilbagespring. Medicintilskudsnævnet.
var altså dem, der tog det der med receptpligtig medicin, de er faktisk begyndt at lave det, der hedder en revurdering. Så det vil sige, at de har periodisk, så tager de nogle områder op og siger, det her, det har vi godkendt i de sidste 5 år. Holder det stadigvæk? Er der sket noget? Er der kommet nye mediciner til? Og skal vi lave om på det? Og det er de faktisk haft ganske stor held med. De har også set på diabetes, og så kan I regne ud, at en stor dansk virksomhed har jo selvfølgelig været meget aktiv i den der sammenhæng. Men det har de lavet om på, og de har sparet millioner kroner ved at ændre på, at om der er evidens for, at de skal have tilskud af den ene eller den type kategori. Så i den forstand, så var det sådan set begyndt så småt i Danmark. Og så var det så, at der er kommet et vel klog initiativ, som er bakket op af Lægeforeningen, er bakket op af Danske Patienter. Danske Patienter er sammenslutningen af patientforeninger i Danmark, og så danske regioner, og det finansieres i fællesskab. Og I kan bare se her, hvad de har som grundlag. Det er, som I kan se her, spild. Er det unødigt, og er det skadeligt? Og vi har faktisk behandlinger, som er skadelige, som vi bare ikke er opmærksomme på, og vi først opdager er skadelige bagefter. Så det er jo en del af det. Og så har vi som sagt et nationalt prioriteringsråd, og de skal jo så finde balancen imellem de her ting. Og så har jeg, et lille blik ind i konsultationsværelsen, og der kommer så en og siger, at jeg gerne have en rygscanning. Det er jo en MR-scanning af lændesmerter i sådan en sammenhæng her, og der sidder lægen så og skal forklare og sige, at det er unødvendigt, formålsløst og derfor uklogt. Og det er faktisk korrekt for almindelige lændesmerter, som mange af jer nok har prøvet. Når jeg har stået på talerstolen i 2 timer, så får jeg faktisk også lændesmerter. Så det er en anden del af tingene. Men i virkeligheden er det. Og det, der også er vigtigt, det er, at det er langt mere kompliceret at fjerne det eksisterende, end at frafælde nyt. Jeg var med til at lave en af de første, det der hedder medicinsk teknologivurderinger, som var en avanceret form for omkostningseffektanalyse, hvor vi fandt frem til, at ultralydsscanning 2 gange under svangerskabet, det faktisk ikke har den store værdi. Man kan ikke forudsige ret meget fra det, og så videre. Og Sundhedsstyrelsen tog i virkeligheden det der lille eksempel, som vi havde udarbejdet, netop som eksempel. Det tog de til sig og sagde, det skal vi gøre rundt omkring. Og hvad tror jeg, der skete? Ingenting. Så der er i virkeligheden helt andre mekanismer. Så kommer vi til udlandet. Det var Danmark. Norge, de har udmærket sig ved at skrive meget i sådan en sammenhæng her. Og den korte version her, det er, at det, de kalder specialisthelsetjenesten, det er deres sygehusvæsen, og der har de 4 af dem, og direktørerne i de der regioner, det er dem, der træffer beslutningerne, og det er også dem, der skal skaffe finansieringen. HTA, det er deres ord for omkostningseffektanalysen. De laves 2 steder, og så videre. Og der er hemmelighed om de prisnedslag, de får. Det var det, jeg prøvede at antyde før. Og de laver det helt systematisk. Og så har de det noget, som vi ikke rigtig har hjemme i Danmark endnu. Det er, der kan huske så punkt 7 i det der Folketinget havde sagt, der havde regionerne fået noget med alvorlighed. Er der altså nogle sygdomme, som er alvorligere end andre, og skal det have lov til at veje mere? Det er så at sige et fordelingsmæssigt hensyn. Og der har de sådan en trappe, hvor der kan gives op til 3 point. Og det er så opkaldt efter en af mine norske kolleger. Det var ham, der opfandt trappen. Og det interesserer sig for, det er i virkeligheden, hvad er tabet i livskvalitet leveår ved bestemte sygdomme. Og det er helt klart, der er meget forskel på, hvad det er, hvis jeg har sklerose og så videre nedover. Der er rigtig mange tabte leveår i sådan en sammenhæng her, og det betyder jo også, at kommer der noget, der kan påvirke tingene effektivt ved sklerosen, jamen så skal det have lov til at veje højere, så den får helt klart en 3-score. Så de gør mere ud af, og det er det, meget af deres skriverier har drejet sig om, og det er indført helt rutinemæssigt. Så har vi England. De har NICE, og der er mange ordspil på not so nice, og så videre. Men altså National Institute for Healthcare Excellence, og til at prioritere alle former for teknologier i England, også medicin. Og hvad der er endnu vigtigere, når de har sagt, at det her det skal sættes i værk, og har sagt ja til det, så skal det finansieres. Og det er så ikke hele tiden igen, så er det melder spørgsmålet sig om alternative omkostninger. Hvad skal der så skubbes til side ude i de enkelte regioner? Jeg har bare lige taget noget tekst med her, hvordan de ser på det systematisk, og de er meget stolte af, at de simpelthen systematisk ser på evidensen, og så har de modellering, det er de her matematiske modeller, og så har de så omkostningseffektanalyser.
Og det er i virkeligheden dem, der har indført det og har været med til at gøre det populært rundt omkring i det meste af verden. Og det er jo så, at det skal diskuteres op, og så har de nogle uafhængige udvalg, der diskuterer regulatorerne. Og dem, der har interesser i det, stakeholders, de får også lov til at se noget. Så igen, en åben og transparent proces, og så videre. Og de siger så, at det er jubelsang, som de selv skriver, så jeg har taget det med. Not only, så videre, does this process explicitly describe the evidence base, it also identifies where there are gaps, uncertainties or conflicts in the existing evidence. Så igen, de mener faktisk, at de gør deres arbejde rimelig grundigt. Og det, jeg lige har sagt, det der kommer i den her slide, det er, at når de har sagt ja til det, det hedder guidance derovre, så når en guidance den er blevet accepteret, så skal de enkelte regioner indføre det. Og de får ikke bare penge ekstra fra regeringen til at gøre det, de skal faktisk skubbe noget andet ud. NICE, kæmpe stort, og I kan se her, har en relativt stor succesrate med, hvor meget de siger ja til. Og de har et kæmpe apparat i gang. Prøv lige at se nummer 2 dernede. De har omkring 100 sådan appraisers i løbet af et år, og de er meget rige, så de har faktisk et rimelig stort budget på 58 millioner pund. Det kan gange med 10, så har I danske kroner, men det skal I så sætte i forhold til det engelske sundhedsbudget på 188 milliarder pund. Så det er jo så igen relativt. Venner, det var det. Og havde vi 2 minutter til spørgsmål? Det har vi i hvert fald. Tusind tak. Kjeld, skal vi give ham en hånd? Vi har lidt tid til spørgsmål. Er der nogle spørgsmål fra salen? Eller kommentarer? Jeg kan måske starte med et. Hvor vigtigt er det politiske lag i prioriteringen egentlig? Altså du sagde, at Folketinget havde lavet sådan 7 prioriteringsråd. Men de virkede samtidig, kan man sige, til at give en del rum for fortolkning. Altså, kunne man ikke lave lidt af hvad som helst? Nej, det politiske råd her, det politiske niveau, er jo inde ved makroprioritering. Det at sige, hvor meget skal sundhedsvæsenet have? Det er en overordnet prioritering, og det er en suveræn politisk beslutning. Men så er det jo så, at man har valgt i Danmark og i de lande, jeg lige har talt om, og andre lande, der har man uddelegeret selve prioriteringsopgaven til en professionel enhed. Det kan så være Medicinrådet i Danmark, det kan være NICE i England. Og der er reglerne, der siger, at det blander man sig ikke i politisk. Og de steder, hvor man har forsøgt at gøre det, og der har været et par eksempler i England med NICE, det har kostet respektive sundhedsminister livet. Men det er jo fordi, det er accepteret, at man vil have armslængden og have den der uafhængighed. Og så holder vi fast ved, at det politiske niveau, det er pengene, og det er sådan set det centrale. Men de, så at sige, aflægger sig ved at uddelegere beslutningsretten til sådan en enhed. Og derfor er det så også vigtigt, det du lige inde på som bibemærkning, at man udstikker nogle retningslinjer for arbejdet. Og det er så det, vi også har gjort for Medicinrådet, og som vi også ved det nationale prioriteringsråd helt klart vil komme til at se sker, inden at man så giver slip. Men det helt afgørende, det er, at i dagligdagen, så går politikerne ikke ind og omgør en beslutning i sådan en sammenhæng her. Og det er sådan set noget helt centralt. Så i den her forstand, så er det jo så at sige, fra den græske mytologi, kan jeg huske Odysseus, han blev fristet af sirenerne, da han sejlede mellem Sicilien og Italien og så videre. Og det var for ikke at blive fristet, så bandt han sig til masten. Og det er jo i virkeligheden det, politikerne de gør ved at uddelegere det. De har bundet sig til masten, for så at gå tilbage til den græske mytologi, for at finde en parallel. Smukt. Ja. Hej, jeg er læge på Landssygehuset på Færøerne her i Tórshavn. Jeg har bare lige et kort spørgsmål. Tak for en meget interessant fremlæggelse. Har du nogle tanker, sådan helt kort, om forskellen, når du snakker om det der med prioritering, hvor i Norge man har ligesom kigget på det, og der har man jo en del egenandel, hvor patienterne selv for besøg på et offentligt sygehusvæsen skal betale en del. Og i den danske og færøske har vi jo ikke haft den tradition. Har du haft nogle tanker af det vedrørende? En lille smule, men egentlig primært ikke så meget, for at være helt ærlig. Og det er jo fordi, at de primære lande, jeg sammenligner med her, England, Norge, hvor det der var en vis egen andel for at gå til almenlægen eller for praktiserende læger, og Sverige, det tilsvarende, og England, det er jo i virkeligheden, der man vant til, det er gratis. Mens omvendt så lidt mere, hvis der er en betydelig, og ordet det er en betydelig brugerbetaling, så er det svært at gribe ind.
I Danmark, voksentandplejen, jeg ved ikke, hvordan det er heroppe, men voksentandplejen i Danmark er jo stort set privat økonomisk anliggende. For hver 100 kroner, jeg får i regning fra min tandlæge, så skal jeg betale de 85 i sådan en sammenhæng her. Og så er det jo straks noget sværere. Men så skal det jo styres ved regulering på forskellig vis, og ikke denne, skal vi kalde det, hårdhændede, som det her det er, prioritering. Men det er ikke sådan noget, der rigtig er blevet udforsket, fordi det ofte er sammenlignelige væsener, det finder sted i. Tusind tak, Kjeld Møller Pedersen. Ha?